Hej, mit navn er Poul Christensen, og jeg er ansvarlig for Project Binders OEM-forretning og har ansvaret for udvikling af digitalisering inden for maskinbyggere. Jeg står her i dag hos Veksø, en Rockwell Automation partner, hvor vi skal tale lidt omkring en digital tvilling. Og i dag har jeg valgt at snakke lidt omkring Emulate 3D, som er Rockwells løsning på en digital tvilling. Vi kommer til at tale lidt omkring de forskellige metoder og de forskellige værktøjer, når vi arbejder med digital tvilling inden omkring mekanikken. Vi kommer til at tale lidt omkring simulering, og vi kommer til at tale lidt om emulering. En af de vigtige ting, når vi snakker om digitale tvillinger, det er jo, hvad er værdien ved en digital tvilling? Der findes mange forskellige use cases. Nogle af de use cases, som jeg i hvert fald synes er vigtige, når vi snakker digitalisering og rejsen ind imod Industri 4.0, det er den her med at mitigere risk, altså det vil sige nedgøre risikoelementet i et projekt for maskinerne, når de bliver bygget. En anden ting, det er også at nå de her deadlines, og der findes jo mange værktøjer i dag til at mitigere risikoerne og sikre, at man når deadlinene. Blandt andet Rockwells Studie 5000 er et glimrende værktøj til at gå ind og fejlfinde tidligt i processen. Nogle af fordelene ved at arbejde med en digital tvilling er, at vi kan få fat i data meget hurtigt. I et simuleret miljø kan man hente data fra forskellige PLC-brands. Man kan også hente data fra forskellige datacontainere, sådan som databaser osv. En smart måde at hente data på er jo eksempelvis via HMS, som Veksø er forhandler af, hvor at man på en let måde kan oprette en kanal ud fra Emulate 3D via HMS-produkterne ud og få fat i tags, enten fra en database eller direkte fra PLC'en. Det gør, at vi på et meget, meget tidligt stadie i processen, når vi snakker om digital tvilling, kan få simuleret en masse forskellige scenarier. Igen, det giver os en risikonedsættelse, og det giver os en mulighed for at nå de deadlines, som vi har sat for os selv. På skærmen viser jeg, hvordan man i et meget tidligt forløb kan simulere nogle forskellige scenarier. Jeg har lavet et program, hvor jeg viser nogle AGV'er, som er nogle direkte elementer, der er inde i den digitale tvilling. De er taget simpelthen alene fra Emulate 3D. De er taget fra det katalog, der ligger inde i Emulate 3D. Og så har jeg lagt en robot på, for ligesom at vise, hvad er det for nogle bevægelser, jeg godt kunne tænke mig at arbejde med den her robot. Det gør for mig i den her situation ved at simulere det, det er, at jeg meget hurtigt kan finde ud af, om det, jeg har tænkt mig at lave, det, jeg har tænkt mig at designe, det reelt set kan nå de krav, det output, som jeg har stillet mig for dagen, og det, som min slutkunde i sidste ende ønsker at få igennem. Så det her, det er et rent virtuelt miljø, hvor jeg baseret på CAD-tegninger, som jeg har modtaget af maskinbyggeren, har konverteret det til den digitale platform, og så har jeg lagt de forskellige fysiske elementer og de kinematiske elementer ind i det. Så jeg har styr på min fysik i forhold til kollisioner, jeg har styr på, hvordan min maskine den agerer, og jeg kan finde flaskehalse lynhurtigt. Der findes et væld af muligheder i Emulate 3D, og alt er baseret på CAD-tegningerne, som starter i den mekaniske afdeling. Hvis vi går skridtet videre, hvor vi godt kunne tænke os både det at kunne teste vores tanker og vores idéer omkring maskinanlægget og maskinopbygning, og vi reelt set godt kunne tænke os at lave det næste skridt, som vi kalder emulering, og derved putte PLC'en på, så har jeg lavet et eksempel, som er ved siden af mig her med et transportbånd, hvor at jeg har bygget, baseret igen på CAD-tegninger, som jeg har modtaget fra en maskinbygger, har jeg bygget et transportbånd op, som i og for sig viser den virkelige verden af, hvordan det fysiske element vil være. Det er så bygget op i en virtuel platform, i en digital tvilling, så jeg reelt set har spejlet den virkelige verden i en digital verden. Ved at forbinde PLC'en, og det kunne være igennem Rockwells Studie 5000, har jeg forbundet de forskellige tags, som er tilgængelige i mit PLC-program. Sådan så jeg får en nøjagtig simulering af, hvad der foregår i PLC-koden, og hvad der foregår i den fysiske verden. I det her tilfælde her har jeg lavet et transportbånd, hvor jeg har en detektering på, når der kommer et emne i starten af båndet. Det kører igennem båndet her til nogle forskellige processer, som skal håndteres på båndet. Og i det her tilfælde her har jeg faktisk taget en kasse, som jeg ved, at båndet ikke er designet til rent fysisk. Det vi gerne skulle se ved den her model her, det er, at kassen den stopper midt på båndet, og så vil den så melde en fejl. Jeg prøver at starte båndet, og det kan jeg gøre direkte fra platformen ved, at jeg har forbundet PLC-koden op til min emuleringskode her. Så placerer jeg kassen på båndet, og som vi kan se, genererer den en kasse. Den kører hen langs båndet, og så finder vi ud af, at der er en fejl med den kasse her.
Nu kan jeg jo som bruger og som designingeniør allerede nu se, hvad er det for nogle udfordringer, jeg har i mit design. Og jeg viser det faktisk også her fysisk, hvordan det ser ud. Jeg clearer båndet, og så ser jeg, hvordan reaktionen er derfra. Se, med det her måde, både at kunne teste noget i PLC'en, og kunne simulere noget, inden PLC'en kommer på, så gør jeg i hvert fald mit for at kunne nå de deadlines, der er sat op i en travl verden, og at tage det første skridt ind mod en digital tvilling, og i forhold til Industri 4.0. Så de vigtige ting her med en digital tvilling, er at mitigere risiko. Det er at sikre det output, man har designet, at man kan nå det. Det er at lave parallel engineering, det vil sige, at man kan teste nogle forskellige scenarier samtidig. Man behøver ikke at vente på den her normale cyklustid, som kører med, at en ting bliver designet, den bliver manufactured, den bliver produceret fysisk, så bliver den samlet, og så går vi i gang med at teste de forskellige funktionaliteter for at finde ud af, hvor min flaskehals er. Og så redesigner vi, og så kører vi forfra igen. En digital tvilling giver den mulighed, at man reelt set kan starte flere spor op på samme tid. Så længe man har ideen, så kan man begynde at producere samtidig med, at man får det ind i en digital tvilling, og så kan man arbejde parallelt på den måde der. Det betyder rigtig, rigtig meget for deadlines, for ens projekttidsplan, og det betyder rigtig meget i forhold til at optimere kost. En anden fordel, man får ved at arbejde med den digitale tvilling, og i det her tilfælde Emulate 3D for Rockwell, er, at i de her tider, hvor at vi ser meget store delay på leveringer, og vi ser meget store delay på infrastrukturen som helhed, så har man mulighed for at teste nogle scenarier, inden man overhovedet har bygget et fysisk anlæg igen. Det giver en benefit for maskinbyggeren i min optik, at man har mulighed for at få testet alle sine kritiske punkter, inden maskinen reelt set skal produceres, og inden man er afhængig for at kunne få nogle forskellige hardware fra de leverandører, vi bruger. Så det var sådan set det, jeg ville fortælle omkring den digitale tvilling i dag. Som sagt, jeg står her sammen med Vexø. Sammen med deres produkter og sammen med deres løsninger har vi fået stykket det her transportbånd op, og har været i stand til at kunne vise både en del af den fysiske verden og en del af den virtuelle verden.